Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Teatergrad og til Per Vers. København har gennem de sidste 10 år været en af verdens grønneste byer. Det er heldigvis slut nu. Nu skal de væk. De grønne mure. Byens hegn. Åh, det bliver smukt. Det er en stor dag. Det er også en lidt mærkelig dag. Faktisk en lidt utryg dag. Og her tænker jeg på vores mindste medborgere. De københavnske børn. Hvis man går i 3. klasse eller nedunder, har man aldrig oplevet byen uden de grønne hegn. Det kan være, at de ligefrem kommer til at savne dem. Men det skal jo gøres. Og heldigvis så er det nemmere at rive ned, end at bygge op. Det har taget 10 år at bygge, og nu med et fingerknips vil vi rive de sidste hegn ned og erklære Cityringen for åben. Local warming. Det er en god ting.
Men vi gør det ikke, fordi vi ikke har behov for det, fordi vi kan vores rute, uden at vi tager den samme rute hver eneste gang. Hver eneste dag er vi fuldstændig lige så forudsigelige som en Pac-Man i hans Pac-Man-labyrint. Men prøv at tænke, hvis den labyrint, den pludselig forsvandt. Så er det vist jeres station. Der er højt til loftet i den nye metro. Og hvis vi skal være ærlige, så kan der jo virkelig være rift om pladsen. Og så kan man ikke høre sig selv tænke. Men hvis man bare ligneragtigt kan høre sig selv tænke, så kan man måske også tune ind på, at der er nogle andre, der sender på samme frekvens. Og så kan det være, at man lige pludselig kan begynde at spille sammen.